Man ville helst bare kunne gå ned i butikken og købe en ting som passer til en. Det kan man ikke, når man er handicappet. Jeg havde i hvert fald ikke troet, at jeg skulle kunne komme til at spille sådan noget som World of Warcraft på lige fod med mine kammerater igen, og det gør jeg nu. Jeg synes, der er en meget personlig kontakt. Altså det kan man mærke, at folk er engageret derude, og de går meget op i det, og det synes jeg er meget rart. Valget af IKT-gruppen har givet os en hurtigere sagsbehandling. Midt i Aarhus ligger IKT-gruppen. De tilbyder teknologibaserede løsninger til mennesker med forskellige handicap. IKT-gruppen er en afdeling, der hører under Børn- og Ungecentret, som er en institution i Region Midtjylland. Det kan være løsninger, helt almindelige løsninger, som vi alle sammen går og bruger i hverdagen, mobiltelefoner, PDA osv. Det kan også være højt specialiserede teknologiske løsninger, som skal skræddersys helt individuelt til den enkelte borger. IKT-gruppen består af et tværfagligt team af ergoterapeuter og IT-eksperter. De arbejder tæt sammen, og de holder sig konstant opdateret om de nyeste teknologiske muligheder for at kunne finde frem til den helt rigtige løsning til den enkelte bruger. Det er meget tidskrævende at finde mange informationer, men det er det, vi bruger tid på her. Vores opgave, eller i hvert fald min opgave, det er at få de her passive tilskuere til at blive aktive deltagere.